Hej, jeg hedder Niki, og vi skal i dag demonstrere noget, der hedder Vivianis sætning. Det går ud på, at man starter med at tegne en ligesidet trekant. Det gør vi ved det regulære polygonværktøj. 2 punkter, og 3. punkt der, sådan. Så skal vi bruge et vilkårligt punkt inde i trekanten. Og så skal vi bruge midtnormalerne fra sidestykkerne til punktet inde i trekanten. Sådan, sådan, og det var forkert. Sådan. Det gør vi ved vinkelret linje fra sidestykke til punkt. Så skal vi bruge længden fra punktet til sidestykket. Det gør vi ved at lave linjestykke mellem 2 punkter. Den snapper automatisk, så ikke noget brug for at vente. Vi fjerner lige objekterne, så det er lettere at se. Og så skal vi bruge længden af DE, DG og DF til sammen. De står herude, G, H og I, så G plus H plus I har vi der hedder J. J er 5,98 lige nu. Hvis jeg flytter på den, så forbliver den 5,98. Fantastisk. Hvis vi flytter på størrelsen af trekanten, så ændrer den sig af en eller anden sjov grund. Hvis vi så kigger på at sammenligne det med trekantens højde, og med vinkelret linje fra C til modsat linjestykke, laver endnu et fint linjestykke mellem 2 punkter, sådan. Sørg for, at vi kan se den her linje, og så har vi en linjestykke HC, der er 6,72, og det er sjovt nok det samme som de 3 andre stykkers samlede sum. Det fortsætter det med at være, når man hiver i både midtpunktet og i trekantens punkter.